Jeg hedder Bo Schøler. Hele mit liv har jeg skrevet sange. Jeg er mest kendt for at have været på Vesterbro Ungdomsgård i 44 år. Og nu er jeg blevet pensionist og har lige lavet en pensionistplade, der hedder Rotguld. Køb den før deres nabo. Jeg savner dig så længe og så meget. Jeg plejer tit at betragte gamle mennesker, ældre mennesker. Jeg kalder det skyggefolket. Man er en undskyldning for sig selv. Man vil ikke være til besvær. Man vil ikke bede nogen om at komme og besøge en, eller være og hjælpe en med at lave mad eller sådan noget. Man vil ikke være til besvær. At det ikke kun er en plade for dem, der er 50 plus og deroppe af, men måske også kunne blive et indspark, en ridse i lakken for skolebørn og unge og folk. Fordi jeg lærte selvfølgelig i løbet af mit lange liv, at børn og unge, de ved ikke en døjt om, hvordan pensionister har det.